Men vi mangler bare 1% mere. Nej! Kæft, jeg fløj! Jeg fløj sådan 40 meter op. It was at this moment that he knew. He fucked up. Det er Allan, er du bevæbnet? Hvad? Ja, kan du sætte musik på? Det er til hans. Hallo? Er du bevæbnet? Hallo? Gør det samme kan for du så ikke mig. Lige give mig en kugle for det musik her? Det er ikke for mig. Gør det samme for mig. Og hvis vi styrer det ned på øjne. Nej, fuck. Hun er i nanden til en dag, vi skulle dø. Fuck, mig. Så vil jeg være lykkelig og engang forsøge. A few moments later. Jeg har ikke væk hjemme før. Jeg kan høre speed. Jeg kan høre speed. Dagen er sommerregn. Au. Nej, det skete ikke. Fuck. Oh my god. Ej. De har et problem med mig. Nej, du har også en på! Du har også en på! Jeg har også en på, ja, vi er fandme ude.